Det har været et fantastisk folkemøde 2016. Vi har været sammen med Broen, Plejefamiliernes Landsforening og Projektnetværket. Og for børnehjemsdagen har det været vigtigt at fokusere på, at der er noget mellem den omsorg og tillid, som plejefamilier og institutioner er så gode til at give, og så det, den faglighed, som læringen i skolerne den, tilbyder i Danmark. Og det er den fysiske og mentale robusthed, som børnehjemsdagen står for. Og uden det, så får vi ikke de stærke voksne ud af de anbragte børn og unge, som der er i dag.